Yeah, let's go. Se om jeg kan på high under lag. Men man kan bare høre Oscar flå skrivebordet ud af væggen. Ja, du er sindssygt. Ja, det var bedre, hvis jeg kunne bruge min mikrofon i mit headset. Nej, jeg er på. Regoff. Dekon er mega undergearet. Ja, derfor kan jeg godt lade ham være i fred. Han er mere undergearet. Det er bare Druiden, det. Ja, men Dekon popper nogle coolies, men... Jeg er sgu da ligeglad. Dekon kan poppe lige, hvad han vil. Okay, laver burst. Lightning bolter. Remorseless, wow. Jeg knipper bare Druiden her. Jeg så noget Dekon. Zapper bare Dekon, fordi hvorfor ikke? Og jeg tror også nok, de har fjernet det der med, at jeg kan zappe folk i 6 sekunder, hvis jeg gør det bagfra. Bagfra? Check tooltippet. Yep. Damning på 8% allerede. Ja, damning kommer hurtigt. Jeg har det klart. Oh my god, hvor dumt der var bare latency kick der. Voldtager Druiden. Ja, jeg dræbte ham lige. Easy mode. Ja, altså, de tænker sig måske ikke helt om. De går ind som healer undergearet fucking DPS. Ja. De kører nok skirmish. Er du klar, Oscar? Ja. Okay, så lige var vi i arenaen. Kan ikke stoppe recordingen? Den lader vi bare køre, så uploader det bare en lang stribe. Vi får sådan en lang session, bare fordi dawn. Hvad er det, Oscar? Mads vil bare profit på sin YouTube, og er fucking sell-out, så man tjener ikke penge lige meget. Nej. Jo, Mads en vej til Oscar for fuck's sake. Flere millioner om året. Yes. KSI mode activated. Nej, fuck KSI. PewDiePie mode. Increases. Mig og Oscar skal bare gå ind og trykke F5 på dine videoer mange gange. Ja. Ja, sidde og spamme F5. Giv dem lige så mange views som en PewDiePie video. Okay, det skal du nok rigtig mange gange til. Ja, det er bare... Vi får bare flere folk til at hjælpe os. Ja. Flere folk til at hjælpe os. Vi kan tage sådan 4 forskellige computer, så kan vi have en i hver hånd med hver hånd, og så en med hver fod. Og så kan vi sidde... Ej, med hver... Sådan albu og sådan... Og sådan... Ja, og albu og næse og tunge. Ja. Det ville overhovedet ikke så mærkeligt ud. Så kan man også stick-slap en af dem. Ja. Ja. Sådan en 10 stykker. Mark, der er en her, Mark, kom. På den her ø. Okay, her. Okay, godt. Han er ikke med til sharpen, så okay, han parried. Det er så trist. Okay! Damer Morty! Fuck! Piss! Nå, shit happens. Døde I? Nej. Nej. Kom han væk? Ja. Oh fuck! Du går overlev. Ja. Bare stænke når du har brugt road og cheap up. Ja, det forstår jeg, Ellers så kan jeg også bare trinket over mastery. Trinket popper sentence, popper healing side. Og noget af den stil, Healthstone og... Ja, og Spirit Walker's Grace, shit. De tager dig altså. Ja. Det kan også være, at de finder ud af, hvor nem jeg faktisk er at slå ihjel. Hvilke nogle specs spiller du med? Eller talenter, skal vi se her. De er samme som sidste patch, jeg har ikke fået nogen nye. Du kan vel prøve at dampen ham. Hvad fuck skulle jeg med dampen ham? I don't know. Bare noget at tænke på. Hurtigt op med den fucking gate. Relax, I got it, og jeg sabbed. Hjælp mig for Mads. Starter hele EU. Go nu! Jeg er død. Okay. Jeg er på en af de der ting. GG Blizzard.
GG. Har stadig ikke lært at nerf Frost Mages endnu. Fordi Frost Mages har det så hårdt. Wow, det gjorde ikke ondt. Den sådan. Det er også fordi det er deres åbner i stealth. Altså, Mage er lige den hårdeste klasse at spille. Ikke også? Altså ifølge Blizzard, ikke? Så er Mage den sværeste klasse at spille. Ja. Jeg skal måske da tro, sådan det hele tiden bliver ved med at være fucking OP. Ej, det kæmper bare om at have skills. Det gælder om at have skills. Det er meget svært at bruge din procs og spellstil. Ja. Det er bare slet ikke at være svært at spille Monk med Spinning Fire plus være bagved. Det er svært at Du spille. paralyzer. Det er meget noget om. Nej, men jeg tænker bare Spinning Fire plus være bagved, når du skal paralyze, så du tæt på. Okay, lad os lige tabe her, ikke? Feste. Ej, det må have været helvede nogle gange. Listen, we got a problem. I see two Frost Mages. I think we did. We matched it. We must it. Det gav ikke mening, men det er lige meget. Det er meget. Glem det. Much that. We must it. Yes. Jeg prøver at havle det mod stealth. Yes. Ja, det Bare. er bare sådan en random YOLO-havl. Hey, ham der munken, han er resideret. Hej Monk. Tager de Oscar. Hvad laver han? Så chaser vi ham. Kom her. Red mig. Okay. Lev Mads. Hop Mads. CD's. Fedt, Kom med CD's i EU. Så er der noget. Hej Monk. Jeg Fuse Magic, og han poppede alle ting cooldown sammen med Kappa. Det var jo en god idé. Kappa. Jeg er død. Kom nu, Mage næsten, kom nu! Munken dø, kom nu! De er alle sammen meget lave. Munken dør! Tag det def! Han er ikke på touch of death nu, sådan. Okay, den frost... Den... For fanden med Rune Scones. Oscar påledet. Kom med, det er ham der næsten er død. Ham der blazingede. Og han er dør. Okay, han blokket hedder det. Den anden blok. Ja. Jeg kan ikke blive påledet mere. Og Mark, han er lige der, kom. Zapper ham. Han er død, Oscar dræber ham. Ja tak. Ja tak. Au. Oh yeah. Very nice, very nice. Det gjorde overhovedet ikke ondt. Fury. Det er ikke sjovt at spille min warrior mere. Ja. Jeg har ikke nogen spil så bruge som arms mere. Fury det, jeg kan ikke lave big D Fury crits mere, fordi det kan man fuck my life. To the atmosphere. Jeg vil ikke tro, jeg kunne få en gateway op i den her. Bare lave en lille piss-gateway nedenunder. For den rampen til bag ved den anden rampe eller et eller andet. Det må gøre det. Ja. Ja. Ude i midten eller et eller andet. Bare et eller andet. Et eller andet er bedre end ingenting. Exactly. Den der ude ved rampen, det er nok en god idé. Så kan vi også være ovenpå, midt i hele. Get up. Jeg spørger Oscar. De tager mig. Vi gør det med det ene furry barrier forvirret et stykke tid. Jeg kan med bare. Ja, jeg er firet. Jeg har te. Jeg er død. Hil mig. Healer dig. 4. Det er bare knæppe et eller andet.
Hexer Paladin. Nice, han boblede. Han har ikke nogen shrinkle eller bubble tilbage. Oh fuck. Might as well put a healing rain. Oh fuck, jeg er stunned. 4 paller. Død. Løv, Mike, løv. TP! Wrecked. Paladin er lige der. Jeg så lidt sponsor Paladin her. Shockwave. Hunter død. Nej. Shit. You lied to me. Oh yeah. Dodge of death. Big Game Hunter ham. Fuck, du er så meget skadet, mand. Ja, det er det, jeg siger. Jeg så lige, hvordan jeg jugede de Warriors. Wrecked, mand. 45 under. Så jeg lavede ikke noget skade. Jeg lavede sådan 200k, og resten lige der sådan 350k, 400k. Jeg var min gamle klasse tilbage. Det samme igen. Yep. Det er bare lidt dårlig arena for det. Såret. Ja, nu kan jeg ikke juke dem. Slap af. Nu er det trist. It's a sad day to be a non-middle class. Ja, med. Non-melee class. Jeg har det ikke specielt fint. Non-middle... Ja, okay. Jeg har det ikke fint med nogen af mine klasser. Jo, min mage, men ham gider jeg ikke at sige. Jeg gider kun at spille fire. Far har ikke lige fået sjovt lige nu. Ja, det er bare RNG. Ej, shit, ikke. Så kører du ikke. Så okay, hvis du får sådan 4 pyros og 4 RNG pyros i træk, men så får folk de. Ja. YOLO'er vi? Eller bliver vi her? Vi er lort. Ej. Har du set min gateway? Nej, karma. Karma! Jeg vil da mene, jeg grounded den 4 der. Okay, jeg er 4. Der har også spurgt verden. Shit, jeg er stunned. Kan jeg ikke lide at være. 4 healer. Nice. Okay. Den blev breaket. Fordi jeg kom til at putte en agony på healeren. Der er avatar op. Jeg ved det godt, men der er ikke så meget, jeg kan gøre ved det. Den har været oppe et stykke tid. Det er healer, 4 healer. Ja, Ja, nice. meget kort. Cooldowns her. Jeg prøver at zappe ham. GG. Det er healer igen. GG. Half damage. Jeg ved det godt. Det værste er, det er så fucking faceful, man skal tro, det var løgn. Arms Og Dark rest. Soul dodge op på alting, og så Drain Soul spam kill target. Nej, Ja. fordi du behøver ikke engang få Dark Souls, fordi der er snapshot ikke længere. Nå, det var da dejligt. Så jeg kan bare putte dodge op på alting, og så få Dark Soul, og så har de alle sammen ham dodge på. Så er det jo Ja, kun sådan. resten af dodge, så er det jo kun resten af dodgen, der er ham, ikke? Ja. Ja. Kæft for skær pis. Jeg skal lige pisse efter den her. Det gør det bare lettere at få Pandemic på. Burde du nok pause recording, ikke stoppe den, men bare pause den i hvert fald. Yep. Ja. Ja, true. Jeg ved ikke om jeg har Pandemic stadigvæk. Vi spiller mod VMD. Clover? Fuck lag spike. Okay. Hold da kæft, jeg har lag spike lige nu. Nej, vi går Southern, I guess. Okay, der kom den igen. Nej. Han er FK ham der, X-Safon. Vanquish er... Wait, what?
Han popper lige cold snap. Der er Warrior'en. Ja, clone. Jeg slår bare Warrior'en lidt. Ja, 4. Den breaked. 4. Stormer. Jeg prøver at root Warrior'en. Gjorde jeg også der. Den parried min Rising Sun kick. Det var trist. Ham der magen er stadig deroppe. Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal få ham ned. Men jeg tror ikke, det betyder så meget. Så er jeg på Homo Druiden. Okay, hex, kom nu. Jeg har fuld hex. Ham der her. 4. Ja, han dør her. Eller noget. Eller han kunne også bare Shadowbun, så jeg mistede mit fokus og ikke lade mærke til det. Like a fucking boss. Dobbeltstun. Wrecked. 4. Nej, jeg kan ikke. Bare giv Druiden lidt D. Der er ikke nogen 4 der på nogen af dem. Nej. Bare giv Druiden noget D. Jeg ved stadig ikke, hvad Machen laver. Jeg ved ikke, hvordan han stadig er deroppe. Måske er den bugget ud, der er den højst sandsynligt. Dræb ham så, Oscar. Og ham her. Easy mode. Og der er også kun... Og der er også 2v3, men Okay, jeg ved ikke, hvordan... Hvorfor laver jeg så meget skæld? god når. Og man skulle på toilettet. Nej, så fanden, men han skal jo stadig have et roll check. Der lige godt. Ja. Leave. Der var bare roll check, bare ignorer det.